Mit navn er Morten Nielsen. Jeg er medindehaver af 3N Lakering, som er en pulverlakeringsvirksomhed, hvor vi arbejder med 3 forskellige segmenter. Vi har vores automatlinje, som vi står i lige nu, hvor vi laver mange mindre dele i større styktal. Så har vi 2 andre afdelinger også med lidt større ting, lidt mere komplicerede ting. Så vi håndterer emner fra få gram helt op til 6 ton. Så vi har altid fokus på, hvad man kan gøre for at optimere vores produktion og kigger på, hvordan vi kan gøre vores ting bedre. Der er jo noget kvalitetssikring og nogle besparelser i at håndtere ting med robotter. Og jeg har altid været interesseret i at lave nogle nye tiltag, som ikke måske er så tænkt i branchen. Så derfor så var vi ret hurtigt til at sige, at det vil vi også gerne have. Fordelen ved Mimic-systemet og UR-robotternes måde, og man skal lave programmerne med, det er jo, at man kan bare male emnet med en pistol, så man viser faktisk bare robotterne, hvordan de skal arbejde. Det er lettere at lære, end at skal manuelt programmere i en eller anden offline løsning. Så det har været lettere at lære nye medarbejdere op i at bruge robotterne. Jeg tænker, der er mange positive ting omkring det med at have en robot til at hjælpe sig med at lave de der ensidige, gentagede opgaver. Det er svært at lave en hel dagsproduktion, hvor man husker hver eneste hjørne. Der er robotten jo meget mere, den gør det, den får besked på, og den laver det ens hver gang. Vores kunder de kigger meget på, at vi også er med på beatet omkring det at sikre, at den kvalitet og finish, vi lover, at den gør vi alt for at kan opnå. Og mange synes jo, det er interessant at se en robot arbejde. Og så sent som her, lidt før på dagen, havde vi en kunde på besøg, som jo synes, at det her med robotter, det er super, at vi gør det. Man kunne næsten stå og kigge på det i timevis, fordi det er fascinerende. Så jo, kunderne de lægger mærke til det.